Hej, Malene her, og i dag så skal jeg undervise jer i en avanceret hiphop-koreografi. Jeg håber, I er klar, fordi det er jeg. Let's go. Me some. I ain't fussin' yesterday, I'ma fuck some. One bad bitch, and she do what I say so. Two big 40s and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, now that's blueberry fango. One false move and we straight to shoot shit. Two small bands just to take you out real quick. Three more hoes, pull up on fucking shit. That's how it goes, big bands, I'm coming shit. 3-0, clipping my Nina. On my toes, Gucci Valentina. She on go, yo bitch for the team, okay, let's go. Nu starter vi fra start af langsomt. Så den siger 1 og 2 3 og så 4. Så højre hæl, venstre hæl, skub tilbage. Det er to takter, så siger man højre og venstre. Så 1 og 2 3 og så 4. Og så har man bare en lille fest med sig selv, hvor vi grupper, vi siger 5 og 6 og 7 samle. Og det er helt valgfrit, hvad man gerne vil gøre med sine arme, så længe man bare har et groove i kroppen og en fest. Så 5 og 6, 7 samle. Og det er sådan introen, og så starter quick og fint rigtigt. Lad os prøve, så vi siger 1 og 2, 3 og så 4, groove 5. 6, 7, samle, gå. Så har vi samlet ben. Armene går i hele siden, og så siger vi tå, tå, hæl, hop. Kroppen går ned på den første, så man siger luk i, åbne op, armene skubber frem, hiv igen. Igen, 7, 8, 1 og 2, og herfra så ruller jeg mine skuldre, jeg siger højre, venstre, højre, venstre. Vi står en lille smule diagonal, så siger jeg frem på venstre ben. Skulder, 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 skulder. Så 1 og 2 og 3 og 4. Så jeg laver faktisk 3. 3 og 4. Og det sidste, der slider jeg, så jeg siger frem og slide. Prøv at sætte det på. Vi siger 1 og 2 og 3 og 4. Herfra går mine arme, de knyttes, og så sætter de på hoften. På 5, så løfter jeg op, min arm går rundt. Så herfra, så siger jeg over, rundt. I det, de lander på min højre hofte, så siger de bum, og laver sådan en wave fremad, venstre frem, højre ud til siden, bum. Jeg siger ned, løfter mit højre ben rundt. I det, jeg træder ned, sætter det i gang i, og vi går ned. Det er det, vi lander, knæene går ud til siden. Hvis man kan, og man gerne vil poppe sin krop, så man siger, yes. Og det ligger på musikken, der siger, boom, boom. Okay, lad os prøve det. Herfra, 7, 8, 1, og 2, og 3, og 4, 5, 6, 7. Så den kommer en lille smule tidligere. 5, 6, 7. Herfra tager jeg tilbage med det venstre ben til siden. Boom. Og så kaster jeg bare på 8. Og det er igen bare, hvad man har lyst til. Man kaster bare i armene 8. Stille og roligt. Ikke alt for voldsomt, men bare. Lad os prøve helt fra toppen. 6, 7, 8. 1 og 2. 3 og så 4. Group 5, 6, 7. Samle, åbne, luk. 1 og 2 og skulder, skulder, skulder. Ned, op, boom, og kast. Ja, en gang til. 6, 7, 8, shum, shum, ha, boom, det. Groove, 6, 7, samle, åbne, op. 1 og 2 og 3, 4, 5. 6, 7, kast på 8, herfra, højre ben løftet, armene lige så kast, 8, jeg sætter højre ben, ned, boom, på 1, løfter mit venstre ben, armene går bare ud, 1 og, så 1, og nu siger min arme, k,
kryds, skulder, luk, ned. Så bare armene, de er sagt ud, kryds, skulder, albuerne samler, ned. Benene siger ned, løft, så laver jeg sådan op, ligesom hvis man skulle shippe. Fra på venstre, tilbage på højre. Og det gør jeg imens jeg krydser mit arm. Så 1 og 2 og så går jeg ned med mit venstre ben. 3 løfter mit højre ben. Ha! Så min arm er på hver side af mit højre ben. Så herfra klik, så har jeg front den vej. Træder frem mit højre ben, hiver med min venstre albue, vender rundt. Ja, igen, så det går lidt stærkt det her stykke. Vi har lige sagt 8. Vi siger 1 og 2 og 3 og klik på 4. Og man behøver ikke at vende kroppen helt frem, for vi skal den vej. Så man kan bare sige 2. En gang til. 7, 8. 1 og 2 og 3 og 4. Herfra slider mit venstre ben, som nu er vores front den her vej. Arne siger bare, hum, og så går de ind til vores hofter. Så kast ind. Vi står her, vi slider på venstre. Nu træder jeg frem mit højre ben og laver et groove, der hedder ud, ind, ud, ind. Så knæene siger ud, ind, ud, ind. Slap af i overkroppen. Armene er bare her. Jeg bruger sådan en skulder. Jeg bruger faktisk alt. Kører rundt, så bum, bum, lad os prøve det igen. Vi har sagt klik, vi slider frem, så siger vi groove, groove, inden vi afslutter nummer 2 her, så siger vi klik, så vi bare lukker ned, samler ind, samler vores hænder, så vi sover. Så groove, groove, klik, klik, og det bliver helt skarpt. Dum, dum, ta, ta, bum, bum. Okay, lad os stoppe det øjeblik. Spor tilbage. Vi er 8. Så siger vi 1 og 2 og 3 og 4. Slide på 5. Groove på 6. Groove på 7. Og 8. Hvordan hænderne er, når I lukker, er sådan set ligegyldigt. Dum, dum, bare I tænker ned. Klik sammen. Så bliv den plie I er i. Og så højre ben til jer. Lad os prøve at tage det helt fra start. Langsomt. 7, 8, 1 og 2, 3 og så 4, groove 5, 6, 7, samle 8. 2, 2, hæl, hop, skulder, skulder og ned, op, boom, og kast det ny, ned, ud, hop, og luk, ned, over, slide, groove, groove, ned, op. Yay! En gang til, lige en smule hurtigere. 6, 7, 8, 1 og 2, 3 og så 4, groove, 5, 6, 7, samle, 8, 1 og 2 og 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 og 2 og 3 og 4, 5, 6, 7, ka, ka. Der ligger musikken så lidt. Ta, ta, kum, kum. Yes. Okay, lad os gå lidt videre. Så 6, 7, ha, ha. Nu skal vi egentlig bare blive i den her plie, vi er i. Vi vender lidt frem, så jeg kan sige det ordentligt. Og så løfter jeg bare mine ben. Så 4 nede. Kroppen lidt forberedt. Det er det her groove, vi er i gang i. Vi står her. Armene siger, højre slicer ned, venstre går til højre skulder. Så vi siger, ha, over, ha, over. Mm-hmm. Samtidig med benene, det vil sige, løft, ud, så bytter vi, løft, ud. Men lige gør det på gange, så begynder det at føles mere naturligt. For det der sker, det er, at knæet går skråt, armen går hen over benet. Der. Og så siger man modsat arm, skulder, over, skulder, over. Så vi har sagt,
klik, klik. Og så vi starter med det samme. 6, 7 og 8. Og 1 og 2. Herfra, nu slipper jeg bare min arme ned. Jeg skal bruge min højre hånd igen. Klar. Plie, plie. Træde mit venstre ben. Woo. Grav, skovle, whatever. Højre hånd, venstre hånd, højre hånd. Så gradvist går vi sådan opad. Så vi starter ned, længere op, længere op. Yes. Igen. Vi står her. 7, 8, og 1, og 2, og 3, og 4. Så jeg laver faktisk 1, 2, og 3. Jeg laver 3 gange, hvor jeg løfter mit ben. Og 1, og 2, og 3, og 4. Så gør vi præcis det samme ben igen. Denne gang knytter vi os højre hånd, og slår ned. Så ta, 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 og, og. Så, boom. Så venstre hånd slår bag her bagved. Gum, gum. Slår min fod. Ha, ha. Du, du, ta. Samtidig med, at venstre hånd siger her, her. Så højre skulder, venstre skulder. Og man vil gerne sætte hovedet på. Du, du. Så hovedet går lidt smule modsat. Ja. Så slå, løft, boom, ha, ha. Okay, langsomt igen. Vi er så 6, 7 og 8. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6. Så jeg løfter, slår, og så træder jeg lige frem. Boom. Og hvad jeres hoved gør, er lige meget, bare det ikke er helt stift. Så vi lægger på den første, eller på nummer 2. Det vil jeg selv. Okay, lad os sætte det sammen fra vi her. Klik. Så slider vi. 5, 6, 7, klik, klik. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6. Vi får til 7 og det med den her. Ha, ha, bum, bum. Jeg bruger min højre ben igen og laver en god chance. Bum. Ha. Ja. Så jeg har trædet højre ben frem, så bytter jeg ben. Hop på højre, træder på venstre. Så laver jeg sådan op, ned, op, ned. Og her er jeres arme også vandfri. Ha. Det er så, om man hum, ha, eller hum. Man kan selv vælge. Så længe kroppen siger op, ned. Og siden af lige tænke, bum. Så virkelig gør det kæmpe stort. Så klik, klik, og klik. Ha. Yes, okay. Så langsomt. Lad os prøve helt fra starten. Langsomt, lidt hurtigere, og så fortsætter vi. 7, 8, 1, og 2, 3, og så 4, 5, 6, 7, samle, 8, 1, og 2, og 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, og 2, og 3, og 4, slag, 5, 6, 7, og 8, kryds, 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, 8. Så det sidste stykke er rigtig mange overtællinger, hvor det er vægtskifte fra her. Løft, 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 grav, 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 løft, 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 ha, ha. Lad os bare lige tage det stykke, vi har talt en gang. Så vi er her. 6, 7, 8, og 1, og 2, og 3, 4, og 5, 6, og 7, 8. Jeg har sådan den overtælling der. Boom, boom, hop, groove, lag. Helt på starten igen. Lidt hurtigere. Breathe. 6, 7, 8, 1, og 2, 3, og så 4, group 5, 6, 7, samle, 8, 1, og 2, og 3, 4, 5, 6, 7, kast, 8, 1, og 2, og 3, og 4, slide, 5, 6, 7, og 8, og 1, 2, og 3,
4, 5, 6 og 7, 8. Woo, well done. Okay, nu går vi lidt videre. Vi er der næsten. Så her, ned. Nu hopper mit venstre ben, så jeg siger træd, hop. Og et hop, men vi træder først. Træd, hop, og så går vi ned vores højre, ligesom vi gjorde tidligere. For at sige løft. Så benene siger venstre, hop, ned, løft. Samle venstre ben. Igen, bare benene. 7, 8, træd, hop, ned, løft. Og igen rammer vi rytmen, der siger da, da, boom. Der ligger i baggrunden. Så hop og land, løft. Og stå. Armene siger kast, kast. Så sådan, jo jo, håndtegn, når man lyst. Ha, ha, slå ned, boom. Så min venstre går til min højre skulder, højre slå ned. Løfter over, så vi vender os. Så siger jeg rulle, jeg ruller ind mod mig selv. Og så siger jeg bare ka, så min venstre ender ved skulderen, højre går bare ned. Drrr, der ligger i musikken igen. Så den hedder, hop, op, slå ned, løft over. Træd, rul, land. Ja, så det sker samtidig. Hop, hop, ned, løft, rul, land. Og hvor mange gange I gør det her helt op til at se, hvis man kun når en, du tager, det er også fint. Man forstår godt, at I rammer drrr, i musikken. En gang til. Så vi har lige sagt, groove, whatever, I vil med sammen. Hop, en, og to, tre, og så fire. Lidt hurtigere. Seks. 7, 8, hop, ha, ha, klip, bum, da, da, da. Herfra træder jeg ud mit højre ben. Forestil jer, at I skal tage noget over jeres hoved. En pose, en trøje, en et eller andet. En meget stor hue. Men tager fat i noget, lidt diagonalt. Så hiver man, og så bølger man ligesom hele kroppen igennem. Og så ender man med hoften tilbage for at sige, op igen. Ja, så I får brugt hele kroppen her. Tag fat i ned. Hiv igennem. Vend. Ned. Op. Lad. Okay. Nu sætter vi noget ben på, og nogle levels på det. Så vi er her. Træd ud på højre ben. Woo. Så jeg går ned i en plie. Så hiver jeg igennem. Vender min krop. Får lige skudt hoften en lille smule tilbage, for jeg kan tage en bølge. Op igen. Woo. I det, jeg samler mit højre ben, når min arm bliver op og siger klik, klik. Så samme lyde, som der lå her. Klik, klik. Så er det igen. Bum, bum. I musikken. Mm-hmm. Det skal virke flyde. Ka, ka. Så jeg har ikke tid til at være helt mega, mega, mega detaljeret. Det skal bare få en fornemmelse af, at I hiver noget. I bølger. Bum, bum. Ja. Lad os prøve lige igen. Fra hop. 7. 8. Hop. 1. Og 2. 3. Og så 4. Herfra. Og så 4. Direkte ud på 5, 6, 7. Så bølgen op på hurtigt. 7. Og så har vi klik, klik. Og 8. Og så resten af dansen er bare hygge, chill, på jeres eget alvorligt på. Mm-hmm. Lad os prøve igen. Så for hop. 7, 8. 1. Og 2. 3. Og så 4. Ud på 5, 6, 7. Og 8. Herfra, nu bøjer jeg mit højre ben. Jeg siger klik, bøjer venstre, klik. Så hvad jeres overkrop egentlig gør, det vælger I selv på jeres eget ind på en egen måde. Men højre ben siger bøj, bøj. Så siger jeg hæl, to, hæl. Så fremad. Så klik, klik og højre fod siger hæl, to, hæl. Så har jeg al min vægt mit højre ben for at skyde mig selv tilbage. Mit venstre. Hvis jeg gør det på siden af, så vil jeg sige hey, to, hey. Så vi har sagt klik, klik. Vi hygger os på en, på to, op. Hey, to, hey, slap. Så samler jeg på højre og venstre, samtidig min højre hånd går op. Så slap, højre, venstre, for at sige ha, ha. Så jeg løfter bare min hey fremad, modsat sammen. Modsat afben. Her. Her. Så klar. Klar. Igen. Så groove. Groove.
helt slide. Træd, land, skub, skub. Med det samme. Ud til højre. Woo. Ja, så vi siger ud. Ja. Hvis man kender det. Tre. Ja. Ud på tårn. Knæet ud. Drej det indad. Samle til. Et lille bitte hop. Armen er valgfri. Så vi har sagt klak, klak og ha. Ha, hum. Og ha. Aller sidste trin. Vi siger hiv. Jeg siger frem og venstre. Bølge i kroppen. Ha, jeg siger hiv. Ta, hum. Ha, hiv. Ja, vi gør det kun en gang. Så frem, tilbage. Og så siger man bare gå, gå, gå. Klap, klap. På en eller anden måde. Ha, ha. Så I vælger selv. Det var helt basic. Og det sidste. Gå. Det styrer I selv, hvad det er. Okay, det var helt koreografien. Lad os lige tage slutningen. Lidt langsomt, lidt hurtigere, og så helt fra tip-top. Det er helt. Så, vi er her. 7, 8 og 1 og 2 og 3 og 4 og 5 og 6. Hop og 7 og til siden. 1 og 2, 3 og så 4 ud på 5, 6, 7 og 8. Gru, højre ben, venstre ben. Hæv, tå, hæv, slide. Samle, løft. Boom, boom, ud. Og ha, og hiv. Og gå på 5, gå på 6, gå på 7. Ka, ka. Ja, rigtig godt. Bare lige timingsmæssigt, så siger vi 1, 2, 3 og 4. Og der afbrød vi som trin. 1, 2, 3 og 4. Og så 6, så gør vi det samme igen nu her. 7, 8 og. Så I når ikke at færdiggøre det. 7, 8 og. Så 2, resten er helt lige. 6, 7. Okay, så træk vejret. Lad os lige. Lad os tage det helt fra start af. Langsomt. 6, 7, 8. 1 og 2. 3 og så 4. Groove 5. 6, 7, 8. 1 og 2 og 3. 4. 5, 6, 7 og 8. 1 og 2 og 3 og 4. Slide. 6, 7. Klik, klik. Og 1 og 2 og 3 og 4 og 5. 6 og 7. 8. 1, 2, 3. Og så 4. 5, 6, 7 og 8. 1, 2. Hey, to, hey, slide. Samle, stå. 7, 8 og. Så 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Ja, okay. Lad os prøve det en lille smule hurtigere. Og så gør vi musik bagefter. Klar. 5, 6, 7, 8. Ha, ha, boom. Dun, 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 dun. 5, 6, 7, 8, 1, og 2, og 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, og 2, og 3, og 4, 5, 6, 7, ka, ka, og 1, 2, og 3, 4, og 5, 6, og 7, 8, har vi, 2, 3, da, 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 6, 7, ha, ha, rolig, rolig, hey, to, hey, slide. Big ass Draco, 3 more millions when you ask how my day go. Porter.
she Valentina. She on go, your bitch for the team, cause you know your bitch want a winner. I just went back to my city, and you know they all fucking with me. But it ain't safe, pose with me. I'ma chase bands to the Emmy.